Jeg synes, det er rigtig dejligt og sjov aktivitet at have akroyoga i klubber. Og så er det en aktivitet, hvor de skal samarbejde rigtig meget, så de, der er mange af dem, der bliver venner. Og det er super dejligt. Jeg synes, at akroyoga er sjovt, fordi man lærer nye ting, og man får nye venner. Og Tatiana er også rigtig sød. At man får flere venner, og at... Jeg kendte ikke Andrea før, men nu kender jeg hende. Fordi man får nye venner, og man lærer en ny ting. Der er ikke så mange, der tror, man bare kan bære hinanden. Også børn og børn, der bærer sig voksne. Men det kan man altså godt. Jeg synes, at akroyoga er virkelig fedt. Man får inspiration, og man lærer nye venner. Og til at få det i jeres klubber, eller hvor I er henne.